Det er godt spillet. Og så lykkes det. For Herning Ikast, Emma Friis. Ja, det er meget, meget sikkert kørt kontrafasen af Kasper Christensen. Han tog nærmest i agentstokken på den, der bolden... Fauske ud af, som her, og så udspillet. Og det var lige præcis det, han stod og tegnede i timeouten. Jeg sidder sådan lige og kører